Lars, jeg kunne godt tænke mig at høre, har I travlt? Vi har rigtig travlt. Det er det telt hernede er det største, vi har, og hvor vi har det største udvalg. Samtidig er vi så heldige, at vi har lige udenfor, har vi hoppet op i land. Så vi har rigtig mange gæster her i løbet af en dag. Hvad kan man få herinde? Du kan få næsten alt. Vi har slik, vi har is, vi har sandwich, vi har pølser, vi har pomfritter, vi har kyllingmix, vi har sodavand, vi har almindelig vand. Vi synes selv, at vi har et meget bredt udsnit til vores gæster. Hvad går så allerbedst? Det gør i dag, at det er vand og is. Men vi sælger også rigtig, rigtig mange sandwich. Og ja, det er svært at sige, fordi pomfritter, der har vi tre mand i fra klokken 10:30 og til klokken 8 i aften. Og de bestiller ikke andet end at lave pomfritter og pølsemix og kyllingmix. Så vi har rigtig godt gang i det hele. Kan du beskrive lidt om, altså alle jer, der arbejder her i teltet, hvorfor gør I det? Det gør vi jo, fordi vi for det første synes, det er sjovt. For det andet, fordi at vi samler penge ind til de unge mennesker, så de også kan komme ud og opleve noget. Komme til forskellige kub rundt omkring, og en gang i deres tid, så får de en udenlandstur. Og vi giver tilskud til det. Og det er det, der er med til at vi synes, det her det er værd at gøre en indsats for.